Og det betyder jo altså også, at Odi Oskarsson, der har scoret 2 gange i de første. Så man fra første minut, tager også anførerbindet. Er ikke bange for noget, stillinger imod sig, og så lad være med at undervurdere efter 20 minutter. Med lidt spilletid til aftens kamp her, sammen altså med Kevin Dix. Stort set resten af kampbilledet. Og så modstanderen ikke har en fornemmelse af, at der er noget at komme efter. Er ikke bange for at være offensiv. Der er stadig nogle relationer, der lige skal på plads i forhold til keeper og den. Nick Ostrava, som lige har vundet deres returkamp mod et armensk mandskab med 2-0, og de vandt 5-1. Kæmpe brøler af Alex Runarsson, og en scoring ud af ingenting til FC Brunos Magpies, der bringer sig i front her i Parken efter 16 minutter spil, og så har de i den grad fået noget at juble af, de medrejsende Whiskas. Whiskas igen. Dix. Fin bold ud på Whiskas. Lea er ude at hjælpe ham. Og sideskift for hollænderen over mod Whiskas. Presser langt op gæsterne for en gang skyld her. Whiskas chipper den ind, og nyt hjørnespark. Begynder at få presset spillet lidt op i tempo. Ja, det synes jeg. Sørensen. Godt spillet til Froholt. Og han er på tæppet, og der er straffespark til unge Victor Froholt, der er peget på pletten af Dimitri Muntean. En god aflevering for Christian Sørensen. Der ser en god fornemmelse. Dix over på Sabacosta. Sikker scoring af hollandske Kevin Dix, der udligner til 1-1. Spillet videre til Froholt. Flad bold ind foran. Ej, den ligger så bag ved Whiskas desværre. Han lever stadig nu, mexikaneren her. Delaney, han har plads til at trykke af. Delaney. Ja. Lagt 2 minutter til. Den fjerde dommeren her vist. Brunos Magpies, og det er altså en kamp mod tjekkiske Banik Ostrava. Først skal vi meget gerne have en 2-1-scoring til københavnerne. Ifølge hesterne med optræk til en chance. Ja, som sagt, altså Randers, der venter herinde i Parken kl. 16 på søndag. Også Randers mandskab, der har vundet deres 2 første kampe i Superliga-sæsonen over Vejle og Viborg, og altså har maksimum point, ligesom Whiskas til Dix. Mere direkte, ligesom man slutter af med i første halvleg. På bolden. Sender den frem i banen. Får den stjålet. Københavnerne. Dias. En bold over i baghovedet mod målscorer Bayote. I stedet Jordan. Ja, som de yndede at kalde sig selv på deres klub. Altså mere end en klub. Ja. De er mere end et pophold. Men jeg tror, de skal fejre den i tredje halvdel, også uden Diogo, Jury og flere andre her. Skal vi lige følge Froholt, der gør det til 2-1. Scorer endnu en gang imod Magpies, ligesom i sidste uge på Gibraltar. Ulempe, men der er stor potentiale i ham. Han er Jordan Larsson, bliver lige holdt tilbage. Der lige har forlænget til 2028. Med mulighed igen. Plads skal vi have 3-1. Det skal vi den i returbolden. Den kommer der. Der er ikke for vinket for det for offside, så der er altså ikke var i denne runde. Og dermed ingen tvivl om scoringen af Odi Oskarsson. Han skulle kun bruge få minutter på banen, før han gør det til 3-1. En modstander. Madsson får ikke ordentligt træf på den.
begivenhedernes gang her, så er det altså det, der venter i tredje kvalifikationsrunde. Tjekkiske Baník Ostrava, en kamp, som du også kan se her på tvfck.dk eller i din FCK-app på livestream. Nyt ansigt afløser et andet nyt ansigt.